Hey Mathias. Aarhus er virkelig optur. Det er som om, jeg trives på en helt anden måde derhen. Der er jo ligesom ikke nogen, der kender mig som hende, der bare er ked af det hele tiden. Det er som om, jeg bare kan være glad og sjov. Eller i hvert fald prøve på det. Men jeg føler også lidt, at jeg skal være 1000 steder på en gang. Så jeg står ude med at dykke. Det føles ret mærkeligt. Hvorfor skal vi være her? Kunne vi ikke bare have været hjemme med dig? Hallo? Hvad? Hallo? Hvad så, Sofia? Hvad har vi af fag lige nu? Jeg tror, vi har kristendom. Fuck. Hvad gør vi med den der fremlæggelse? Kan vi ikke lave den i weekenden? Det passer ikke særlig godt i weekenden. Jeg holder fest med Lærke. Nå ja, det vidste jeg faktisk godt. Altså, det er ikke for at lyde sådan træls, eller som om jeg ikke har noget tid eller ikke gider, men det kommer faktisk til at tage ret meget tiden, fordi at, altså, min mor vil have, at jeg rydder op i hele huset, og jeg skal gøre rent både før og efter, og næste dag er man sådan sygt smadret. Nej, det er fint. Altså sådan, jeg forstår godt. Ellers kan jeg godt lave den. Jeg skal alligevel ikke noget i weekenden. Er det ikke lidt træls at lave lektier i weekenden? Sådan også helt alene? Nej, altså det er fint. Jeg skal alligevel ikke noget. Jeg skal bare have noget tiden til at gå med noget alligevel. Ja, okay. Ej, Sienna, vil du ikke med? Til din fest? Ja, til min fest. Altså, jeg har jo plads nok i huset. Og der kommer jo ret mange folk, du kender fra klassen, og der kommer også mange fra parallelklassen. Så jeg lover, det ikke bliver akavet. Og hvis det gør, så kan det jo altid skrive. Det vil jeg sygt gerne. Okay. Jeg vidste faktisk ikke, at du sådan drak i forvejen og gik til fest og sådan noget. Jo, det gør jeg. Altså, sådan, jeg er også nogle gange til Hjaltes fest. Super. Han går i gymnasiet, ikke? Kender du så nogen fra hans klasse og... Ja. Okay, nice. Ej. Fuck den her fremlæggelse. Kan vi ikke bare lade være med at lave den? Jo, det kan vi godt. Fuck, hvor fedt. Tænker bare, vi improviserer. Går det ikke? Jo, det går. Okay. Fedt. Ved du hvad? Vi ses i morgen så, okay? Vi ses. Men hey, du tager lige selv noget alkohol med, ikke? Jo. Hvad så, pissemyre? Hvad så? Jeg er lige blevet inviteret til fest. Okay. Sindssygt. Af hvem? Eller? Okay. Fuck, hvor sindssygt. Det er sgu da fedt. Det er virkelig fedt. Mangler du så en driver? Okay. Men det skal jeg nok. Kan jeg sætte dig af og hente dig og sætte min dag af til det? Fedt. Så, kæft mand. Har du så overhovedet tid til at være sammen med mig? Ja, altså det er først i morgen aften, så... Klart. Nå, sygt nok. Altså, næste gang så behøver du ikke, altså ikke gå hele vejen herind og hente mig.
Jeg vil gerne lige se, om der er noget, der ændrer sig, eller... Som hvad? Det ved jeg ikke. Altså, er Lars her stadig? Det ved jeg ikke, hvem er Lars. Min gamle lærer? Det ved jeg ikke. Nej. Det er han sgu nok heller ikke. Han var gammel, eller hvad? Ja. Ej, det er måske. De holder jo længe. Nå, har du så lavet en Spotify-playlist? Nej, det ville sgu da være forfærdeligt, hvis jeg havde gjort det. Det ville det sgu da ikke. Det gør man. Til floor. Mhm, så den første gang, man lige bliver inviteret, så ja. Laver man lige en Spotify-playlist. Ja. Hvad skal du så have på? Det ved jeg sgu da ikke. Det ved du ikke? Nej. Du ved ikke, hvad du skal have på? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal på. Jo, sig det. Nej. Jo, sig det. Jo. Nej, hallo. Kunne jeg rulle ned? Jeg ved ikke, hvad du laver. Hvad laver du? Hallo, du bliver nødt til at styre på det. Nej, det rager ikke dig. Rul ned. Altså, vil du gerne have en driver? Jeg ved ikke. Jeg skal have en blå trøje på. Okay. Vi skal egentlig også købe noget alkohol. Ja, men det gør jeg selv. Okay. Tak, mand! Tak. Vi skulle forresten lige sige, vi har lige talt med naboen herovre, og han var mega sur. Min lille søster, de kommer her og holder os. Altså... Altså, ja, de er mega søde. Nej, hold! Det kan, de er, what the f***? Er den så høj? Jeg tror, vi er... Det er en prank. Okay. Slap af. Yeah. Oh my god. Hvad hedder det? Du er også altid så nem. Nej. Jeg tænkte på, den der pavillon. Ja, den der. Den ligger derovre. Mm, okay. Skulle vi ikke skrue den op? Det er sådan noget, Nova styrer på. Ja. Har du egentlig set Nova? Nej. Men altså, ja. Det går. Du er her. Det går. Det er fint. Men hey, nu er det også din dag, ikke? Og alle de her mennesker er bare kommet for at se dig. Og vi skal bare hygge helt vildt meget. Tak. Hey, alle sammen! Skal vi ikke have tale fra et værre? I stop nu. I tale! I tale! I tale! Okay. Ej, var det fedt. Fuck, det er fedt, at der er kommet så mange mennesker. Var det mega hyggeligt. Og vejret er konge, og ja, I skal bare hygge jer. Jeg har nogle lege, vi kan lege, og vi laver bare lige det, folk har lyst til. Hvis der er nogen, der har noget andet grinende, så kan de bare sige til mig, eller sige til Laura, eller de kan sige til hvem end I nu lige har lyst til at sige til. Så finder vi bare ud af det. Og der kommer mad, der kommer sushi. For jeg har bestilt sushi. Har du bestilt sushi til os alle sammen? Ja, men vi kan også bare bestille nogle pizzaer. Det er lige meget. Sushien kommer kl. 19, men vi finder bare ud af det. Hvis der er nogen, der finder at slå en pavillon op. Så det er mega sådan færdigt. Var det fedt. Tak. I må give mig. Det tog ikke 25 minutter at komme herned. Måske 40, ikke? Det er også fordi, du kører så langt som på motorvej. Der er ikke nogen, der kører 90 ud over dig på en motorvej. Ja, okay. Ej, men det var hele køreturen værd. Shit, det er smukt her. Ville ikke være ret fedt, hvis nu man sådan... Kunne køre bilen hernede måske? Og så kunne vi slå sadlen ned, og så kunne vi sove? Jo! Ja, altså, det er fint. Altså, jeg skal være til fødselsdag her hos min veninde, Alberte, senere. Ja. Så jeg kan nok ikke. Jeg kan måske komme i nat, hvis jeg sover her. Ja, nej, det er 100. Det skal du bare gøre. Ej, ja, og fordi jeg har faktisk taget teltet med. Har du? Så har vi jo, ja. Ej, så vi slå det op. Prøv at se derude. Der var de piger sidder. Gud, det ser hyggeligt ud, hva'? Sofia. Jeg hørte, du ikke ville være med mere. Ja. Jamen, jeg har ikke lyst til at skulle være en del af det her mere. Det vil jeg heller ikke. Shh. Ved du, hvad jeg tror? Nej. Jeg tror, du blev væk i skoven for at få opmærksomhed. Thank you.
tænde bilen, Emil. Du har ikke drukket før, vel? Nej. Er du sikker? Ja, jeg har ikke drukket før. Altså, du må godt sige det. Jeg har ikke drukket før. Altså, det er den klassiske. Det er øl. Ja, det ved jeg godt. Okay. Den har lidt mere spicy. Det er vodka, vil faktisk gøre den i. Hvis det er, hvis du skal ud og ramme flor. Okay. Det kommer jeg også til. En dag. Men skål. Og ikke lige sige det. Småfar. Mm. Det lader jeg være med. Nice. Kommer du ikke til at savne? Sådan en gymfest og sådan. Jo. Det gør jeg nok. Hvad... Dig og Malou? Hvad er I egentlig? Altså... Vi... Vi er ikke sammen. Hvorfor er I ikke det? Det fungerede sgu ikke rigtigt. Men... Jeg har forelsket en anden. Hvem var du forelsket i? Nova. Har du sagt det ting? Hun er... Jeg tror, hun er lidt sur på mig. Altså... Hvis du vil med hende, så synes jeg, du skal sige det til hende. Jeg tror sgu ikke rigtigt, det hjælper. Altså... Hvis hun betyder nok for dig, så synes jeg helt sikkert, du skal sige det til hende. Kæmpe lidt for hende. Jeg kan bedst lide øl. Okay. Bedst lide øl. Ja. Det kan jeg sgu egentlig også. Men så er det sgu da det, du skal med i morgen. Får du et par stykker med? Et par stykker? Hvor mange får de, altså, hvor mange får de andre med? Det ved jeg ikke, sådan 10 eller sådan noget. Okay. Så er det så er det, det, du får med. Skål. Vi skal også lige snakke sammen. Jamen, jeg gider ikke høre flere undskyldninger. Og kom bare tilbage til Aarhus. Lad mig nyde min fødselsdag bare lidt. Gider du ikke bare lige snakke med mig? Det er ret alvorligt. Sofie er blevet skubbet i vandet, Isabel. Men Emilie har kørt hende hjem til sin forældre. Hun blev skubbet i vandet nede ved søerne. Men hun er hjemme med dine forældre nu, hvor du ikke aflyser den her fest, så vi kan komme derhen. Altså, du bliver nødt til at gå. Vil du sige, at jeg er gået så? Alt hvad vi ser her, og alt hvad vi gør.